Skulle den begynde lidt, lidt op, og så skulle den gerne begynde at læse lidt over. Så, så kan du korrigere lidt på den anden måde. Kom. Hold kæft, men hvorfor skal den flyve så hurtigt? Det er sjovt, det her. Det er godt, min 10-årige, han ikke kan se det her. Han vil gå helt amok. Ah!